3.000, nu skal jeg finde tallet, hvis ellers jeg kan. 3.592 personer har vi i overdødelighed. Ja. Og hvor mange af dem, siger vi officielt, er død af covid-19 eller med covid-19? Jamen, de er ikke andet end, det er vel ikke andet end 200-300 eller sådan noget, 200-300-400 eller sådan noget, noget den stil. Det er det, der er døde i 2021 med covid-19, ikke?